Drasic, der trækker ud for at sparke. Og her kommer nummer 6, Andrej Jasovic, og hætter bolden ind i målet, troede mange tilskuere, men den tyrkiske dommer fremragende placeret og dømmer for hands. Det kan være lidt svært at se, selv på den langsomme gengivelse, men læg mærke til, at jugoslaverne protesterer ikke, så den må være god nok. Altså stadig 0-0. Og lidt uro på den jugoslaviske trænerbænk her et minut før pausen. Indkast til Hajduk Split. Og her sparkes bolden op på Sten Andersens arm, i hvert fald efter dommer Sadic mening, og straffespark til Hajduk Split. Og det er Sanovic, nummer 10, der skal sparke, men vi lader os se det her i langsom gengivelse. Man synes, det er en lidt hård dom, i hvert fald komplet uforsætteligt, hvis Sten Andersen rører den med hånden. Men altså straffespark til Hajduk Split kort før pausen. Et psykologisk vigtigt tidspunkt. Og heldet er med Asanovic via den ene stolpe ind i OB's mål. 1-0 til Hajduk Split efter de første 45 minutter, hvor OB'erne havde gjort en glimrende figur. I starten af anden halvleg havde OB nok at gøre med at forsvare sig og bare få bolden væk. Hajduk Split forsøger at komme igennem i højre side. Sten Andersen væk med bolden i første omgang. Der blev kæmpet godt i OB's forsvar med Jens Steffensen i spidsen. Men altså her indkast til jugoslaverne. Og et enkelt mål mere ville jo bringe dem videre til anden runde. Men OB gav sig ikke så let. Henrik Hansen her på en lille skovtur. Og nummer 7, Setinov op på underkanten af overliggeren. Og situationen afløses af et frispark til OB. Man forstår jugoslavernes protester, for bolden var mindst en halv meter inde bag mållinjen, hvad vi kan se på den langsomme gengivelse, som kommer her. Ser igen Henrik Hansen lidt for dristigt ud. Blotter sit mål. Og nummer 7, Setinov, op på underkanten af overlæggeren og mindst en halv meter bag mållinjen. Så man forstod egentlig godt jugoslavernes protester. Men OB'erne slap med skrækken og kom oven i købet også med frem et par gange. Her bygger man fornuftigt op. Ud til Søren Dissing, der har haft et par chancer i denne kamp. Godt spil her af OB. Det er Ib Simonsen, der forsøger at komme igennem. Og får et hjørnespark ud af situationen. Og at OB absolut ikke var ufarlige, ser vi her. Et godt hovedstød. Men det blev ved de 1-0 til Hajduk Split i den ordinære kamp. Det gjorde det også i den forlængede spilletid. Og så skulle man i gang med straffespark. Og vi skal lige have situationen her igen i langsom gengivelse, og imens skal jeg fortælle, at der jo skulle sparkes 5 straffespark for hvert hold. Her er det først Ib Simonsen fra OB, der lægger ud og bringer nordjyderne foran i straffesparkkonkurrencen, altså 1-0 til OB. Så er det Henrik Hansens tur til at stå i målet, og Asanovic, der har scoret i den ordinære kamp for Hajduk Split, skal forsøge sig igen. Sidste gang til venstre for Henrik Hansen, og denne gang trilles bolden stille og roligt ind i den anden side af målet. Så er det Henrik Hansen fra OB. Og han brænder, men det er meget tydeligt på den langsomme gengivelse, at Vavodic går før tiden. Læg mærke til, at han går frem allerede der, og først nu rammer Henrik Hansen bolden. Utroligt, at dommeren ikke tager sin linjevogter med til at kontrollere den slags ting ved straffesparkkonkurrencer. Men Henrik Hansen igen i mål.
Og det er nummer 4, Silic fra Hajduk Split, der skal forsøge sig. Og han scorer, og dermed er jugoslaverne foran. Begge hold har sparket to straffespark, men Hajduk Split fører med et enkelt mål. Så er det Søren Dissing. Og han svigter ikke. Og så er det Bursak fra Hajduk Split. Igen med venstre ben. Og finder Henrik Hansen til den ene side, placerer bolden i den anden. Altså jugoslaverne er stadigvæk foran med et enkelt mål, så derfor er det vigtigt nu her, hvor Torben Bøje sparker. Men Torben Bøje brænder, og læg mærke til målmanden. Både hans glæde, men også hans tøven, fordi han tror, dommeren måske dømmer omspark, og det burde der i hvert fald have været også her. Allerede der bevæger målmanden benene og går før tiden, men dommer Sadic fra Tyrkiet har anerkendt redningen, og så kan AaB ryge ud af pokalturneringen, hvis Drasic scorer, og det så vi, han gjorde, så dermed AaB efter en fornem indsats i Jugoslavien, er AaB slået ud af Europa Cup-turneringen med dette straffespark fra Drasic. Ingen chance for Henrik Hansen, men aftenens helt var, set med jugoslaviske øjne, målmanden Vavodic.